Det her, det er færdigt. Tag selv pølse. Men man kan tage så mange pølse, man har lyst til. Tag selv pølse. Har du den, André? Hvordan har du den, André? Altså, jeg er blevet skudt ud af en kanon. Nice. When you blow like a cannon. Hvad er det, der er galt? Fedt. Ja? Jeg skal have min vin. I'll take one shot for my pain. One drag for my soul. Vi er lige ankommet til Bornholm. Her er smukt, og klokken er 6. Vi er i Norge. Jamen, hvad er der sket? Vi er mega trætte. Christian! Vi sov halvanden time ombord på færgen. Du er så god hund. Ja, du er sådan en god hund, hva'? God kultur. Skal vi have med? Er du med, hva'? Giv dig med! Åh, den døde for sygt. Inge. Inge? Ja. Nå, jeg hedder Inger. Og vi går til gymnastik sammen, det er derfor vi kender. Hvad sagde du? Du må være meget forvirrende for jer. Hun er sød hende, hun er mere spændende. Der kom Jette sgu. Nej, Birgit, undskyld, Birgit. Det er en af mine naboer. Hvad er det? Er I alle sammen naboer her? Ja. Alle naboer her. I bor i en cirkel. Måske skal ikke tage den vej opad. Det er hårdt op ad bakke. Vi er nogle røvhuller. Ej, vil du nu hvad? Ja, ja, altså, jeg er et røvhul. Hvorfor? Nå, det har du, men det kan du ikke løbe fra. Det er kun vildvin. Er det rigtigt? Det er ikke noget for jer. Nej. Det gjorde mega ondt. Jeg er faldet på min cykel. Så fik jeg det her. Og den her. Der er fucking blod på min baller. Og så har jeg blod på min baller også. Det er sygt nice. Ja, det er nice at crashe. Sygt god sten. Men jeg kom på færgen til sidst. Seriøst? Åh, vil du gifte dig? Han er dejlig. God røv. Dejlig røv, den danser. Danse til solen. Take everything you know and write it on your skin, and you can carry on and forget everything. Take everything you own and put it in your car. You can drive away so far, then drive into a lake and take off all your clothes. Set your clothes on fire. Now you are alone, but you've got all you know written on your skin, so you can carry on and forget everything. All the things I'd rather be. All the things I'd rather be. I can stay around you. I can only be. Leave on to the gift there. Are they kind of cool now?
Og nu viser vi en god overhånd. Så kom vi hele vejen over til Kirkeby. I var en riskik, så vi kørte. Let's roll. Let's rock and roll, man. Nu skal vi til Nexø. Det kan godt blive lidt vildt, det her. Skal jeg syge mig vin? Der er jo ingenting her. Der er ingen steder at gå ud her. Hvad er det, var I ude og køre det noget spejder? Ja, ja, ja. Men der er, vi har til Oslo, så der... Jeg tror, vi prøver at køre lidt videre. Det er for København, ja. Det er ligesom i stedet for at slås, som vi gør over, ikke? Så tror vi sgu bare svømme, ikke? Det er... På et eller andet tidspunkt, vi blev smidt væk, fordi vi drak vin, og så bliver det på et eller andet tidspunkt efterhånden til sådan en fuldstændig bundsk fest, hvor der de har Morsund inde i tømmer. Det er som alle sammen. Åh, vi kan det der, vi kan det der! Mathilde behersker, men det er okay. Ja, Mathilde. Det er meget sødt. Men det kan jeg godt lide. Altså, det, hvad hedder du? Af, er I ude på cykeltur? I ude på cykeltur. Er I jo lokale? Og I allerede ved at... Ja. Jeg tror, jeres venner spurgte, om I var svenske, og det var vi i hvert fald ikke. Okay. Skal I køre hjem? Nej, ikke hjem. Vi skal bare rundt. Nej, I skal ind på Sørens med os. Sludder og vrøvl. Ja, det gør I helt sikkert. Vi kan godt se søm. Om vi kan slå søm. Anders, skal vi lige lukke mine bukser? Nej, det er mere, det er de lokale. Ja. Ikke min BH! Oh. Det er det minde for livet. Jeg er så fornuftig, at du bare møder mig, når jeg er i skole. Altså ikke længere, men... Okay, jeg er ikke billig, det var for sjovt. Du var i bare mave til Hammers Huskvarteren? Ja, det... Ja. Er der nogen piger, der ser den her? Masser. Okay. Hvis du er lækker, så kom til Bornholm. 42, 41, 48, 35. Ring til mig. Jeg er liderlig, og jeg har en lille pik. Gammelhave. Det er bananapolis, vodka og kompot og gin. Kort, Eli. Kort. Er det den kloge, der er på Bornholm eller på øen? Det tror jeg sgu nok, jeg er. Nej, det passer ikke. Han kan ikke engang have mig et søm i. Så Smølf. Nå, vi ligesom stået og slået mange søm i før dig. Han er syg til at slå søm i. Han har omformet hele sin krop til kun at slå søm i. Faktisk, jeg kan ikke andet. Hvad er det bedste, der nogensinde er sket for dig? Det var sådan noget at knippe op på det taget der. 98. En dag, man aldrig glemmer. Hvordan så han ud? Det var da, min skatter startede ind ved. Arh, det vil jeg nødt til at sige. Var han så grim? Det er småbundet. Det er min skål på dig. Giv køkkenmoden tilbage. Hvordan er du fortolker kæmpe kat? Hvid og blå. Der er en, der har hvid deroppe. Det er ikke den der. Er den gennemsigtig foran eller bag? Ja, det er den der. Hoppa! Hold nu, Gjørs. Quality.
Vi er helt klar over, hvad der foregår, men jeg tror, vi er med et cykelløb. Snowbæk. Og er på vej til Svalinge. Og jeg tror, vi får noget frokost der, måske bedre net. Og så om aftenen, så rammer vi ud hjem. Det er planen. Goddag. Hvad er det for en fornemme filmkammerat, du har her? Hvad skal du have? Ja, jeg skal bare have en iskaffe. Hvad hedder du? Jeg hedder Kjeld. Er du herfra? Nej. Nå. Jeg er københavner. Københavner? Jeg er halvdøv. Er du halvdøv? Okay, det gør ikke noget. Og jeg er halvinvalid. Hele den der side herovre, den er knust. Sidste år ved juletid, og gik over en parkeringsplads, der ikke var gruset. Okay. Og så stod jeg i en krøbhed, og siden havde jeg været indlagt. Rigtigt? Det er ikke gået sammen. Ej, det skulle jo irritere mig. Og bare nogen nærmer sig den her side her, så siger jeg... Ja, skal man passe på. Jeg håber, det bliver godt. Du må tage sig, I'm a chicken and food with money in my mind. Got a tail in my hand and my gleam in my eye. I'm a locked up cancer, set trim and bang. I'm always down, so don't arrest my anger. Ooh, that thing, nothing but a life in the way. That live a life to a die. What can I say? 23 now, with a lot to see. 24 the way things are going, I don't know. Power to know your rest is not tomorrow. Always believe it.
skal vi ringe ned og drikke den i aften. Jeg går lige over i pengetanken. Det tager mig sygt dårligt for det her. Jeg ved ikke, om det er pikken, fordi jeg lægger om på mine nøgler. Nu kan vi se kysten. Ikke nok rosévin i går. Jeg skal have mere nu. Skal du ikke over og snakke med den klogeste mand i verden eller noget? Skal du ikke over og snakke med den? Han er sygt klog. Vi tager det over på fredag, så prøver vi. Vi siger. Jeg er 8. gear. Jeg er 8. gear, tror jeg. Jeg havde den om i 5 år siden. Then I can be it if I just believe it. There's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. Oh, I believe I can fly. Cause I believe in you. Oh, if I can see it.